Vi har valgt at arbejde med AP Møller Mærsk. Indholdsfortegnelse. AP Møller Mærsk er et dansk rederi. De er det største danske virksomhed lige pt. Mange af deres skibe er fremstillet på Lindøværftet. Det er det største rederi i hele verden. Deres kompetencer er inden for transport, olie, naturgas og dagligvaresektorerne. Her ses et link. Det kan du klikke på for at læse en artikel om, hvordan Mærsk har nedjusteret deres forventninger på grund af disse 2 punkter. Verdensøkonomien. Folk har ikke råd eller tør ikke at investere, og derfor er der ikke brug for så meget fragt. 2. Oliepriserne stiger, og dette medfører øgede omkostninger. Nuværende situation. Mærsk er stærkt påvirket af krisen. Dette ses i artiklen omkring verdensøkonomien og oliepriserne. Regnskabet er dog mere positivt end sidste år på grund af større kapital. Nedjusterer fra tidligere forventninger fra et okay overskud til et tilfredsstillende overskud. Se artiklen. De er sikre på at klare sig igennem krisen, og de har bestilt en ny generation af supercontainere for at imødegå krisen. Her ses et aktiekurs for de sidste 3 måneder. Dette viser, hvordan virksomhedens økonomi igennem de sidste 3 måneder er faldet til en meget mindre værdi. Dette skyldes priserne på olie og mangel på fragtordre. Hvis I klikker videre, ses nu et aktiekurs til 3 år. Her ses, hvordan det i 2008 faldt drastisk til igen at komme stille og roligt op igennem tiden til et større fald, som vi har lige pt. Næste dias er resultat. I det her resultat, der kan I se i venstre side af det øverste diagram omsætning, indtjening, overskud før og efter skat. I øverste side ses årene 2008, 2009, 2010. Som man kan se, viser tallene klart, at der har været et fald igennem 2008 til 2009, mens det igen er steget fra 2009 til 2010. I nederste diagram ses samme ting til venstre og øverst i diagrammet, mens de tal, der nu står, er indekstal, hvor 2000-året er basisåret og derfor alt sammen 100. Læg igen mærke til, hvordan det er svunget mellem perioderne 2008 til 9 og perioden 2009 til 2010. Her til sidst har vi et C20-indeks og AP Møller Mærsk aktiekurs. Her ses en årlig periode med C20-indekserne som den røde streg og AP Møller Mærsk som den blå streg. Her kan man se, hvordan de to følger ad, og derfor kan vi konkludere, at AP Møller Mærsk har en meget stor effekt på C20-indekset. Dette var alt fra Oliver og Frederik.